faktisk ikke ret meget problem. Perfekt. Sådan. Sådan. Og så vil vi have 500 gram hvedemel oveni, ikke? Så så skal den op og stå på 1600. 1600. Yes, det er fint. Det er godt. Så skal vi have 30 gram havsalt, der bruger vi så bare det her. Så skal den op på 1630. 1636. Det er fint. 1 dl sukkerdejen op i den her, sammen med kager. Så vi skal jo have kraftet noget sukkerdej op hertil. Det nederste streg. Den nederste streg. Ja, der skal lidt mere. Okay. Bare blande det rundt, det kan du godt. Jo. Tom. De ser meget fint ud. Jeg tror, vi sætter det ud i det der køleskab ude i flyveren. Ja, der er i hvert fald plads. Og den har så stået 24 timer stort set. Nu skal jeg jo ikke snakke så meget, for det kan jo være, at der er nogen, der kommer til at se. I et par timer eller 3. Værsgo. Tak. Tjek. Filmer du nu? Jepper. Okay. Ja.